Velkommen til guiden, sådan ansøger du på Kompetencefonden Kursus for dig. Du starter med at skrive oppe i browseren Kursus for dig. Det er vigtigt, at du skriver op i browseren, fordi du netop kommer direkte ind på siden. Derefter scroller du lidt ned og kommer ned og ser her de 3 rubrikker, du kan ansøge på. Og det er alt efter, hvilken overenskomst du er ansat på. I dag ansøger vi for et HK-medlem. Klikker på den og kommer ind til ansøgningsskemaet. Ansøgningsskemaet er ens for alle. I udfylder navn og adresse, arbejdssted, butikkens e-mail, ansættelsesdato. Og hernede viser jeg 3 eksempler på, hvordan man kan søge. Første eksempel er vores kursus med konflikthåndtering. Vi skriver konflikthåndtering og går videre. Her behøver I ikke at skrive hvorfor I ansøger, for det ved vi allerede. Hernede skriver I antal dage, og det er 01, ellers bliver den rød. Hernede skriver vi månedsløn. Hernede skriver vi pris, det er 0 kroner, fordi det er jo det, at Kompetencefonden tilbyder, så der koster ikke noget. Dato 22 01 2025. Og her det samme 22 01 2025. Og I trykker på send. Så har I tilmeldt jer konflikthåndtering. Og det kursus finder I inde på Facebook-siden Arbejdsglæde Kursus for dig. Eksempel 2. Går vi op igen. I trykker på det samme, HK, og indtaster navn, adresse osv. Hernede søger vi på studieturen. Studietur til Italien. Den indbydelse har alle uddelere og vagtchefer fået, og hvis ikke I har set den, så kan I finde den inde på Arbejdsglæde Kursus for dig på Facebook. Hernede skal I netop bruge begrundelsesfeltet. I skal skrive kort om, hvorfor I søger det her kursus, og så er I med om udvælgelsen dertil. Hernede skriver I 3, det er 3 dage, og det er stadig 0 kroner, for det er Kompetencefonden, der giver. Så er vi datoen til 01, 04, og det er til den 3. april. Og I trykker på send og er nu med til at være en del af studieturen. Tredje og sidste eksempel, det er selvvalgt uddannelse. Siden er jo lavet netop til selvvalgt uddannelse, fordi at via overenskomsten har man ret til 2 års selvvalgt uddannelse. Man gør det samme, navn, adresse osv. Hernede skriver man, hvilket kursus man nu kunne tænke sig. Det kan være arbejdsrelateret, eller det kan være personlig udvikling. Nu søger vi et SoMe Manager kursus, og min begrundelse, det er fordi, at jeg er den Facebook-ansvarlige. Vi ser her, ansvarlige. Og det tager 2 dage. Jeg har fundet ud af, at det koster 8.000 kroner. Og det starter så 30. april eksempelvis. Og til 1. maj. Og så trykker man på send. Hvis der så skulle opstå nogle udfordringer, nu er det her, fordi vi ikke har udfyldt det, men der kan være andre, så er det, fordi man ikke kan få lov til at trykke send, hvis man eksempelvis søger fra en Coop-PC'er. Så skal man blot søge fra telefonen, iPad eller sin egen computer. Ellers kan man trykke kontakt, så står der her, hvem der ejer siden. Det gør Kursus for dig, altså BA's arbejdsgiverforening. Og der er 2 mailadresser og et telefonnummer, I kan ringe til og få hjælp. Håber, I kan bruge den her guide, og vi glæder os rigtig meget til at modtage jeres ansøgninger. God fornøjelse!